Velkommen til Lukas' video. Det er mig. Nu skal jeg ødelægge hele mit liv. Okay, han ødelægger ikke noget af hans liv. Han laver bare just a prank, bro. It's just the Bang Bros. Yes, bang. Bangbros.com. Bangbros. Bangbros.com #sponsored. Sponsorship. Forklar dem, hvad vi laver. Vi laver en prank på, eller han laver en prank på hans kæreste. Jeg har også prøvet at lave en prank, men det virkede På hans slet ikke. kæreste. Nej, det var på en pige fra min klasse. Og det var fucking pinligt. Mit hoved det sidder rigtig lort, men Nu fuck tænker vi på sådan noget. alle som gør det. Kan ikke fucking skynde dig? Se, vi sender det her. Kan man se. Ikke brug kopier. Du vinder blikket på din arbejdsplads. Ja, vi kan nok forstå det. Din kæreste må svare med det samme. Der er noget motion. Wow! Han skrev. Skrev hun? Hun skrev hvad? Jeg siger til dig, din kæreste var med det samme. Du behøver ikke pakke dig ind, mand. Har man set en kvinde ligesom min? Har du set en kvinde ligesom min? Jeg tror, hun er confused. Det tror jeg sgu da. Det vil jeg være. Der står, du behøver ikke pakke dig ind. Har man set en kvinde ligesom min? Har du set en kvinde ligesom min? Jeg er sej. Det er mig, der sagde her. En kvinde ligesom din? Ja, mig. Ikke? Okay, kom. Så god i din sommerkjole, men du smukkes på en søndag i min t-shirt. Alle sammen kender den her sang, så Bare ikke mig. Jeg kender den det ikke. kan godt være min kæreste heller ikke kender den. Så god i din sommerkjole, men du smukkes på en søndag i min t-shirt, Lukas. Og stiletter på, stadig smukkes på en søndag i min t-shirt. Hun skrev, Bare se, kom der plads til to på min sofa nu på søndag i min t-shirt. Det betyder noget. Okay, jeg sender det her. Uden makeup på, bare se, kom der plads til to på min sofa på søndag i min t-shirt, Hvis vi engang bliver en... På en YouTube-kanal med 1 million subscribers. 1 million. Så er der 1 million, der ringer til min kæreste, bare for at lave sjov med hende. Vi kan lave sådan, at En video. du har min mobil i en dag, og så har jeg din mobil en dag. Og så dem, der skriver til dig, jeg skal svare for dem. Er det rigtigt? Ja, kan det ikke være sjovt? Jo, det synes jeg ikke. Kom, nu ringer vi til hende. Fordi hun ikke tager det så tungt. Hallo? Hvem er det? Ja, det er overhovedet ikke det der sang Smukkes på en søndag, at det der Joey Moe, vel? Og Overhovedet ikke. det var min hejs idé. Lukas, tror du ikke, jeg har set sådan nogle videoer, at man skal sådan aktivt snakke med kæresten eller et eller andet person, bare at man bruger en sang eller sådan noget? Hvad? Lukas, det er sådan YouTube. Hvis jeg ikke havde set noget i YouTube eller sådan noget, så måske vidste jeg ikke noget om det. Men hallo? Hvad er det, jeg er Joey Moe? Ja, spurgt. Badao? Mhm. Det var bare en prank, Slap af, okay? Slap af. Miami har vi lavet en prank. Ja, jeg vil gerne have, at du stopper med at sige noget til Heidi. Jeg har ikke sagt noget til Heidi, det var Julian, der sagde det. Lukas? Julian, han var bare irriterende over for Heidi. Og så ville jeg bare have, at Julian skulle sidde sammen med Heidi. Og så blev Julian irriteret på mig. Og derfor siger Og han det. blev også irriteret på mig. Ja, Julian var bare douchebag hele turen. Han gad ikke engang sidde sammen med Heidi. Uden nogen grund. Og han blev irriteret på mig. Han gad ikke sidde sammen med Heidi, det er derfor. Han gad til at skrive. Altså, jeg fik at vide sådan fra ham, fordi han skrev til mig. Ja, no shit, imens vi sad i bussen. Ja, du var foran og sådan noget. Mhm. Og han sagde, at jeg og Mihai, I sagde et eller andet om en eller anden lærer, syren, at en eller anden... Har du sagt det? Det har vi ikke engang sagt. Har du Wow. Vi har bare sagt, han er bare så pæn. Yeah. Det var det eneste, vi sagde. Vi sagde bare, han var pæn. Vi sagde ikke engang noget om Heidi, vi sagde bare, ham der syren var pæn.
og Heidi kunne lide ham. Han sagde, at de sagde noget om Heidi i hvert fald. Hvorfor fuck? Vi er for sent. Vi sagde det til Heidi. Vi sagde, han er bare så pæn. Og ved du, hvad han sagde? Han sagde, at Mihai er bare sådan der, når du er sammen med ham. Wow. Det siger han Er du kun sådan der, når du... Nej! Wow. Nej. Okay, prøv lige at sige. Altså, Venlig hvad? jeg læser det der på romansk, okay? Og så kan Mihai oversætte det, hvis han kan. Okay. Fortsæt, Mihai. Hvis jeg kan. Men I min t-shirt. okay. Oh. Deci, Alisa asta, mă auzi, nu? Da. Ai putea să vorbești cu Luca și să o lase pe Heidi în pace, că tot face mișto de ea și l-am iertat de atâtea ori, dar deja e prea mult. Okay, han sagde, at du skal lade være med at lave show med Heidi eller sådan noget. Ja, tilgive. For mange gange. Han tilgiver det så mange gange. Ja, han har gjort det for mange gange, sagde han. Som om. Og hvem her? Ok, după am zis cu ce faci mișto de ea și el a zis că îi place de, nu știu, de sirian, nu ăla. profesor de sirian și zicea odată că mișul să-mi roase și de unde. Hun sagde, at du sagde, at Heidi kunne godt lide ham, der siger han et eller andet med mig. Fordi hun sagde det selv. Ja, jeg ved det. Jeg hørte det selv. Hun sagde selv, at hun kunne lide ham, der syren. Når Julian ikke var der. Ja, men han sagde også et eller andet med dig og Mihai, et eller andet, at ham der og syren der og et eller andet, han skulle snippe hende der. Det har vi Det ikke er sagt. noget, sådan noget. Han er lidt Nej, dum. det har vi ikke. Det er han. Deci chiar e cam nesimțit. Julian? Asta a zis el despre Lucas. Ileana a zis despre Lucas, deci e... Amatør. Han sagde, at du er nesimtit. En hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Du er sådan... Altså, uden respekt, hvis man kan sige det. Ja, du har ikke respekt. Ja, og. Og for ikke. Og hvad så? Jeg, at jeg skal nok snakke med dig. Jo. Men er I på stilleren? Nej. Nå. Jo, ja. Nej, du er Jeg ikke. kan ikke to høre mig så. For jeg har meget store ører. Mihai, han lytter til det ene. selvfølgelig. Burde man. Hvad? Okay, og så han er i bussen foran. Det kan godt stå til ham, men ikke nu. Når han går ud af bussen, fordi jeg vil køre på ham. Altså, han har selv vist mig beskeden, han er lidt. What the fuck? Jeg er fucking forvirret nu. Det var bare en prank, okay? Slap helt af. It's just a prank, bro. It's just bang, bros. Det der, han skrev til mig. Ja. Ja, det var en prank. Også det. Ja, det er præcis. Du skal grine. Du skal grine og så sige, ej, I fik mig. Du kan rigtig godt efter. Hvad? Hvis I ikke stopper med alt det her, og I inkluderer mig i alt det her lort, I laver, jeg bliver så sur, at du må gerne bare være kærester med dem i stedet for mig. Det er sidste gang, jeg accepterer alt det her lort. Hvad? Jeg siger det sidste gang. Hvad er det, jeg har gjort? At du vidste godt, at han skulle alt det her til mig, og du accepterer, at han lavede en aktiv prank på mig. Det var ikke engang en prank. Det var ikke en prank. Ellers må du bare være kærester med dem i stedet for mig. Hvad er det der, hvad han sagde? 100% seriøst. Det var ikke en prank. Hvad er det? Okay, det var det for den her video. Det var ikke en prank for alle.